Slangen var det snedigste af alle de vilde dyr, Gud Herren havde skabt, og den spurgte kvinden: har Gud virkelig sagt, at I ikke må spise træerne i haven? Kvinden svarede slangen: vi må gerne spise frugten på træerne i haven, men frugten på det træ, der står midt i haven, har Gud sagt, at vi ikke må spise af og ikke røre ved, for ellers skal vi dø. Men slangen sagde til kvinden: vist skal I ikke dø, men Gud ved, at den dag I spiser af den, bliver jeres øjne åbnet, så I bliver som Gud og kan kende godt og ondt. Kvinden så, at træet var godt at spise af og tiltrækkende at se på, og det også var godt at få indsigt af, og hun tog af frugten og spiste. Hun gav den også til sin mand, der var hos hende, og han spiste. Der åbnedes deres øjne, og de opdagede, at de var nøgne. Derfor syede de finblade sammen og bandt dem om livet. Hvem er slangen? Hvordan kan den tale? Hvor kommer han fra? Hvorfor blander han sig? Der er mange svar, vi må leve uden, når vi læser historien om menneskets fald. Svarene kommer senere i bøger, skrevet mange år efter, men i første Mosebog, der må vi nøjes med, hvad historien fortæller os indirekte, men det er heller ikke så let. Det første vi får at vide er, at slangen var ikke som de andre dyr. Indtil videre har vi hørt om dyrene, at Adam gav dem navne, og at han skulle herske over dem. Det var menneskets job, fordi det var skabt i Guds billede. Men slangen var kløgtig og lod sig ikke herske over. Det næste vi får at vide er, at slangen var en løgner og en bedrager. Dette fortæller beretningen os indirekte. I samtalen med kvinden, der løj slangen nemlig ikke mindre end 3 gange. Den første løgn. Han sagde til kvinden: har Gud virkelig sagt, at I ikke må spise af træerne i haven? Det trick faldt kvinden dog ikke for. Hun fortalte slangen, at han tog fejl, at Gud ikke havde sagt sådan. Hun kunne også fortælle ham, hvad Gud i virkeligheden havde sagt. Slangens første løgn slog altså fejl. Eller gjorde den? Nej, slangens første spørgsmål var snedigt, for selvom kvinden vidste, at Gud ikke havde sagt sådan, så introducerede slangen med disse ord en helt ny løgn i kvindens hoved: at Gud var unfair, og at det havde været typisk Gud at finde på den slags strenge regler. Den tanke havde aldrig slået kvinden før dette møde, men nu voksede den tanke i hendes sind som tidsler mellem blomster. Sådan arbejder slangen stadig i dag. Under hans mange åbenlyse løgne, så gemmer der sig de mindre åbenlyse. Dem, der påstår noget om, hvordan Gud er som person. Om han er fair. Om han er en Gud, man egentlig har lyst til at tro på. Den anden løgn. Vist skal du ikke dø, sagde slangen. Dette var hans løgn nummer 2. Og vi hører den stadig i dag i forskellige former. Løgnen om, at døden bare er starten på det næste liv, og at vi vil blive genfødt, eller at tilværelsen på en eller anden måde vil fortsætte, selvom man dør. Slangens løgn om døden findes i mange varianter. Nogle gange hvisker han bare: der er lang tid til, så bare tag det helt roligt. Den tredje løgn. Den tredje løgn lød sådan her: den dag I spiser af frugten, bliver jeres øjne åbnet, så I bliver som Gud og kan kende godt og ondt. Det her, det er den mest luskede af løgnene. Vi kan måske hurtigt blive enige om, at slangen løg her. Men om hvad? Bestod løgnen i, at de skulle blive som Gud? Eller at deres øjne skulle åbnes for godt og ondt? Eller begge dele? Når vi læser videre i historien, så ser vi, at slangen faktisk talte delvis sandt her. Da de spiste af frugten, så blev deres øjne faktisk åbnet, præcis som slangen havde lovet. Der åbnedes deres øjne, og de opdagede, at de var nøgne, står der i vers 7. Hvad slangen ikke havde fortalt var, at de ville se, at de var nøgne. Skammen, den kom bag på dem. Hele deres indstilling til dem selv blev forvandlet. Nu så de på sig selv og hinanden med en skam og en negativitet, som slangen ikke havde sagt noget om. Da de spiste frugten, så blev de faktisk som Gud. Det indrømmer Gud selv i slutningen af historien. Vers 22. Og Gud Herren sagde: nu er mennesket blevet som en af os og kan kende godt og ondt. Men at blive som Gud i den forstand, at man kender godt og ondt, er ikke en god ting. Slangen gav dem det indtryk af, at det ville være dejligt, men Adam og Eva lærte hurtigt, at de var blevet narret. Kvinden troede, hun havde fundet sig en skjult velsignelse, men at kende godt og ondt, det blev hendes forbandelse. Men hvad vil det egentlig sige at kende godt og ondt? Der er flere teorier. Jeg tror, at når der står godt og ondt, så er der tale om et spektrum af tilværelsen. Du skal lære livet at kende fuldt ud, sagde slangen. Både det gode og det onde. Med andre ord, hvis kvinden ikke spiste af det forbudte træ, så ville hun gå glip af en væsentlig del af livet. Det er måske essensen af den tredje løgn.
Du går glip af noget, hvis du ikke prøver det her. Det er en af de løgne, som vi hyppigst bliver udsat for i dag. Hvis ikke du prøver det her, så lærer du aldrig, hvad det vil sige at leve. På den måde er mange blevet lokket i fordærv og har udsat sig selv for selvdestruktive ting. Alt sammen, fordi de troede, at det var det, livet handlede om. Beretningen her fortæller os ikke ret meget om slangen. Ikke engang, hvad hans rigtige identitet er. Men den viser os, at han er en løgner, at han hader Gud, og at han kun vil os det onde. Slangen rumsterer stadigvæk i det skjulte og hvisker til os i mørket. Hvis vi lytter til Guds stemme og lader Bibelen tale ind i vores liv, så bliver hans løgne dog afsløret. Løgnene, de kan bekæmpes med sandhed.